Så vi er der engang inden for os her på 7. sal af Ishøj Rådhus, hvor du, borgmester Bjørsum, har det kontor. Velkommen til, og goddag. Goddag, ja. Tak fordi du kom. Ja, tak fordi jeg måtte. Og vi sidder her jo onsdag den 20. maj om formiddagen og laver det her statusmøde. Det er jo fordi, at de næste par dage der er der lukket ned i kommunen på grund af Kristi Himmelfartsferien. Og som nogen måske kan høre, så er håndværkeren også i gang med at gå klar til at lukke ned de næste par dage. Der bliver brugere lidt i baggrunden. Det skal vi selvfølgelig beklage lidt. Vi håber ikke. Ja, det gør det. Det håber ikke, det gør alt for meget. Men vi er klar til at komme med den seneste statusopdatering på Ishøj her i vores helt egen lille coronalandskab. Inden vi kaster os over det her med antal smitter og sådan noget, så lad os lige prøve at få et par ord på noget af det, der fylder rigtig meget den seneste uges tid, nemlig skoleåbningen, eller yderligere genåbning af skolerne. 6. og 9. klasserne er kommet tilbage. Hvordan er det gået? Ja, den sidste skoleåbning. Nu er vi alle skoleklasser er med. Jeg synes, det går stille og roligt. Vi har også fået en god rutine i at lukke skoler op. Vi startede med de små og så videre og har fået noget ekspertise der. Så det er gået stille og roligt og gået fornuftigt ud på skolerne. Der har været god planlægning i det. Skolelederne er jo gået meget op i det. Og sammen med forvaltningens folk jo lavet en fantastisk god skoleåbning, synes jeg. Således at de ældste elever kan komme i skole. De går jo ikke i skole normalt, som de gjorde før. Det må vi jo sige. Det bliver jo i givet fald først efter sommerferien fra august. De går 3 dage i skole fra 8 til 13, de ældste skoleelever. Og så er der noget SFO bagefter, selvfølgelig. Men jeg synes egentlig, det er gået meget godt. Så kan man så sige, hvad bliver de så undervist i, når de ikke kan blive undervist i de normale ting? Nej, det er klart, det er en prioritering. Men altså dansk, matematik, engelsk, altså sprogfagene, og så naturfagene, for der har man jo den mulighed, at man kan komme ud i naturen, og det anbefales jo også i de her tider. Så det bliver brugt meget, af det med at gå ud i naturen. Altså det bliver stort set sådan nogle fag, man underviser i, og på den måde holder man jo sin skolegang ved lige, de ældste elever så kommer i skole. Altså de er så glade for det, altså vi har jo set rundt omkring, når vi møder skoleelever, det er jo altså også ældre skoleelever, folkeskoleelever, det er sjældent at se dem så glade for at komme i skole igen. De plejer at være skoletræt på det her tidspunkt, men altså alting er jo vendt på hovedet, kan man godt sige, i den her situation, og jeg synes, det er gået fantastisk godt med at komme i gang med skolen. Og så er man jo i skole frem til den 15. juni i hvert fald, fordi så skal man skal jo have nogle prøvekarakterer, som så bliver årskarakterer. Og for 9. klasserne, det har jo så sidste skoledag den 19. juni, der er jo sat datoer på. De andre skoleelever er jo i skolen frem til den 26. Altså vi prøver at køre det så normalt som overhovedet muligt. Men jeg synes egentlig, at det er gået fantastisk, og de prøvekarakterer, som de så får, de 9. klasserne, som skal være årskaraktererne på et afgangsbevis, det kommer til at gå ganske fornuftigt, det er jeg helt sikker på. Lidt anderledes, men fornuftigt og godt planlagt. Der er meget, der er anderledes i de her tider, kan man jo hvis roligt sige. Ja, det må jeg sige. Hvad, når du har snakket med folk inden for skoleområdet, skoleledere, måske nogle af forældrene, sådan noget, hvad har der den største udfordring været i forbindelse med at få de ældste elever tilbage i klasserne igen? Jamen altså, dels at finde plads til dem, men det er så lykkedes, når man kun siger, at 3 dage om ugen, resten er hjemmeundervisning, så de har de 5 dage. Og det synes jeg er ganske fornuftigt fra 8 til 13, ikke? Og så er der nogle pasningsordninger bagefter. Det er jo ikke så mange af de store skoleelever, der er i SFO, og det skal vi da lige huske. Og det giver ikke nogen specielle problemer. Men det er jo dejligt at se, at skoleelever er blevet så glade for det, som jeg sagde. Og det er godt, den planlægning, der har været. Altså også skolelederne, som vi har haft møder med, er gået fantastisk ind i planlægningen. Det her skal bare lykkes. Altså det er jo ligesom holdningen til det. Og det er det, der har været så godt i denne her krisetid, at man giver den en ekstra tand for, at det skal lykkes. Og det er altså lykkedes at få dem tilbage igen, og nu må vi så vente og se, hvordan det ser ud for næste år. Tror du, at det bliver et helt almindeligt skoleår, vi går i møde her? Man kan jo sige, at Ishøj har jo været forgangsmænd på nogle områder, så vi vil også være nogle af de første, der kaster os over en normal skoledag, når vi kommer tilbage efter sommerferien. Ja, jeg har stadigvæk en tro på, at når vi er fremme ved august, og dermed et nyt skoleår, så bliver det normalt. Men der skal jo tages de her hensyn. Tingene skal gøres ren og så. Det er meget vigtigt, at rengøringen jo bliver tydelig. Det har også været en af de frygt, som forældre har.
Derfor ansætter vi også flere rengøringsfolk. Vi har vist ansat de første 12, og vi skal op på 30. Man skal jo kunne se, at der også gøres rent i normal arbejdstid. Det har man også skulle før rengøring, og møder jo før andre står op og så videre og går tidligt hjem. Men det bliver jo anderledes, lidt anderledes, når der kommer flere ind, som også man tydeligt kan se gør rent. Nu er det skoler, vi snakker om her, men også andre steder. Og det skal jo være tydeligt for enhver. Den rengøringsfunktion har jo fået en opprioritering, som vi aldrig nogensinde har set før. Lad os så vende blikket mod noget af det, som altid fylder meget i de her tider. Det er selvfølgelig antallet af coronasmittede, som vi har i Ishøj blandt andet. Og der siger tallet lige nu, det seneste tal, vi har, som vi sidder her onsdag den 20. Det siger 134 smittede her i 10. uge efter virusen sådan for alvor slog igennem. Men det er ikke sådan det tal, som vi reelt formoder PT er syge? Nej, det er opsummering. Altså startende derfra, jeg tror det er fra 20. marts, man begyndte at tælle det her, og så frem til i dag, altså frem til i går. Ikke? 134 opsummerede, der har været syge, er testesyge. Men da man går ind i en karantæne, den var jo 14 dage, og de fleste bliver da heldigvis raske og kommer godt i gang igen, så har vi jo regnet ud, men det er jo formodet tal. Det er jo statistik igen, som jeg siger. Men et godt billede om, at vores smitterisiko, den er på vej ned, og det er jo fantastisk godt at kunne sige det. Så vi reelt står med et par 20, nu står tallet på 21, om det er 2 eller 23, det ved jeg ikke, som reelt er syge endnu af coronavirus. En er indlagt på et hospital, og der er ingen borgere på plejecentrene, der er smittet. En enkelt borger i hjemmeplejen er smittet. Men altså, vi er nede i så små tal, at vi må sige, det har vendt, også fra Ishøjs vedkommende, som ellers har fået at vide, at vi var på en førsteplads, hvad angik smitten og risikoen osv. Risikoen er selvfølgelig stadigvæk stor, men den er gået vældig ned. Smitterisikoen er gået rigtig ned, når vi siger, jamen så er der jo kun et par 20, der reelt er smittet i øjeblikket. Der var kun 4 i den sidste uge, der er besmittet. Og der bliver testet flere og flere. Det er jo også en ting, vi gør meget ud af. Vi har testet op på 1777 personer, der er blevet testet i Ishøj. Så de tal, vi ser snakker om her, hvor mange der er syge og reelt er syge af coronavirus, det er jo minimalt efterhånden. Og heldigvis er det gået den vej, og det går stærkt den vej i Ishøj. Så skal der ske noget helt exceptionelt, der vinder det. Det er der intet, der tyder på. Så de foranstaltninger, der har dæmmet op for alt det her, det er jo faktisk lykkedes. Det er det jo flere steder i samfundet. Men Ishøj specielt, må man sige, det går stærkt her på det sidste med at få vendt udviklingen, således at der bliver færre syge. Men vi er jo i forbindelse med Statens Serum Institut også og mit ministerie, altså Sundhedsministeriet, om de foranstaltninger, som de jo gerne vil sætte i værk. Vi vil jo gerne have, at der var nogen. Man sætter telt op i dag rundt omkring. Hvorfor kunne du ikke sætte telt op i Ishøj, så borgerne, så blev der endnu flere, der kom ned og blev testet, frem for at de skulle ind til København eller andre steder. Det holder dem tilbage. Fordi stadigvæk en del af regeringspolitik er jo at følge WHO, der siger test, test, test og så videre. Så kan man diskutere, om det er rigtigt eller ej. Men i det øjeblik, man stillede et telt op, altså det er noget Serum Instituttet leverer. Vi har været i dialog med dem og skrevet til dem, og de er positive. Men hvornår det sker rent praktisk, det ved jeg ikke. Man kan godt stille et telt op nede i Byhaven eller et andet sted. Og så kan jeg sige, jamen kom hen og blive testet for jeres egen skyld. Så vil jeg tro, der kommer endnu flere end de 1777, der er testet i dag af Ishøjborgerne. Så det er nogle ting, vi undersøger i øjeblikket. Man kan også sige, at det her med mere lokale test, som I også er inde på, nærvær og, også noget, og nærhed er også noget, der er vigtigt for Ishøjborgerne. Muligheden for at ikke skulle hen til København, som du også selv siger. Kunne man eventuelt måske overveje muligheden at indføre en form for, skal vi kalde det, flextrafik, så nogle borgere blev kørt hen til der, hvor testcenterne er nu, hvis vi ikke får vores eget center? Det må man tage op. Det har vi ikke med i overvejelserne i øjeblikket. Men det kunne man jo tage op, ikke? Der ligger jo et center i Hvidovre, men det er på grund af hospitalet og så videre. Men hvorfor har der jo ikke fået det lidt nærmere? For nu har de jo sagt, at det var et stort problem med de mange fremmedsprog, vi havde. Ja, så kunne man jo stille et telt-test-center op, eller hvad man kalder det. Så de kan komme og sige, jamen gå hen og blive testet. Det kan godt betale sig.
at finde ud af, om man er syg eller ikke syg. Du nævner også selv, at I har er gået ind i en dialog med både Statens Serum Institut og selvfølgelig også med Sundheds- og Ældreministeriet i forsøget på at få yderligere bremset den her smittespredning, som er i Ishøj Kommune. Og der vil I drøbe forskellige muligheder, som der står, eller som I nævner lidt. Hvad er det for nogle muligheder, I indtil videre har kigget på? Vi forventer en afklaring fra Sundhedsministeriet om, at hvis der er smitte i et hjem, lad os sige, der er en 2, 3, 4, og hvis det er indvandrere, så er der jo mange i et hjem, mange flere end i danske hjem, så skal enten den, der er smittet, eller har vi sagt, hvorfor ikke nogen af de raske, komme i isolation, altså hotelophold, vandrehjem osv., betalt på statens regning. Det vi går meget ind i det der at diskutere i øjeblikket med Sundhedsministeriet, om vi ikke kan få sådan en fleksibel ordning, hvor vi har mulighed for os lokalt at vurdere, fordi vi kender familierne, det vil gå ud over, om det er fornuftigt, at det bliver de syge eller nogen af de raske, der kommer på en isolation frivillige på den her måde. Nu er det selvfølgelig svært at sætte en dato på, når det er med den store stat, man samarbejder med. Og ja, det er det. Hvornår tror du, at sådan en løsning med eventuelt at isolere de raske kunne komme i venstre? Jamen altså, jeg tror, der er også regeringen satser på, at det skal være hurtigt. Så inden for 8-14 dage, så eksisterer sådan en ordning. For den så stor virkning i sig, nej, det tror jeg ikke, den får. Men vi kan da godt komme ud for, at der er inden for 5-10 borgere, der skal i isolation på en eller anden måde. Og det skal vi jo så sørge for. Det er kommunen, der skal sørge for det, selvom vi efterfølgende får pengene refunderet af staten. Men det er jo inden for egne rammer, man finder det. Vi har et hotel, vi har et vandrehjem, hvor man godt kunne tage nogen ind. Og hvad med sådan noget som Brohuset? Kunne det også komme i spil i forhold til at måske både testcenter, og måske også lave nogle faciliteter, hvor borgerne kunne bo 1 eller 2 dage, eller hvad det nu skulle til, for at de kommer ovenpå igen? Jamen, man skal jo ikke afvise noget. Nu er det ikke beregnet lige på de ting. Det skal de steder, der bruges til noget andet, og ved at blive udbygget til noget helt andet. Men står man i en situation, hvor man virkelig fik brug for lokaler, så må man også tage sådan noget i brug. Og de her, de sidste lige ved vende omkring tallene, det er jo det her med, at der er nogle borgere derude, som sidder og snakker med, at de her tal, som kommunen kommer med, som vi jo får fra Statens Serum Institut og alle mulige andre officielle steder, at det ikke er de rigtige tal, for der findes det her mørketal. Men det er jo svært at sidde og beregne på et mørketal. Det er jo lidt det gætteri, eller hvad tænker du? Jamen det kan man heller ikke. Jeg tror da også, at mørketallet vil vise, at der er flere smittede i Ishøj. Men det får det jo aldrig at vide. Fordi de går jo ikke hen og bliver testet. Med mindre man stiller sådan testfaciliteter frem i telt, og siger, jamen gå hen for jeres egen skyld, gå hen og blive testet. Og vi har, hvis det lykkes, et telt omkring Byhaven, eller hvor det nu er, det kan også være et andet sted. Det vil få flere frem, for vi har altså ikke engang 2.000 af Ishøjs 23.000 indbyggere, der er blevet testet endnu. Det er jo ikke så mange. Hvad håber du på, at lige nu, som du selv sagde, der vi går i den rigtige retning, så vi er kun den tredje mest ramte af nye antal smittede. Yeah. Vi falder ned fra den, der fik flest, til den tredje nu her. Kan vi allerede nu måske se de her positive tendenser fortsætte hen over Christianiafsferien og den næste par uger, så vi kommer endnu længere ned ad listen, eller frygter du, at nu hvor folk er vendt til lidt mere tilbage til at arbejde, og samfundet generelt åbner mere op, at så går den forkerte vej? Nej, altså måske holder det sig nogenlunde på det niveau, vi har. Jeg frygter ikke, det pludselig blusser op igen, fordi der tages mange gode beskyttelsesforanstaltninger i Ishøj. Det gør der også andre steder, det er klar over, men Ishøj har virkelig taget hånd om det. Og det personale, frontpersonale, det gælder både inden for daginstitutionsområdet, for skoleområdet og for hjemmepleje og hjemmesygepleje. Altså vi har jo takket dem og ved flere møder, og de har været frontpersonale, været udsat for smitte. Tænk på, hvor meget en gang imellem de skal pakkes ind i nogle heldragter. Vi siger, det kan dog vaskes og bruges igen, men dragterne smides væk bagefter. Vi skal hele tiden sørge for, at de værnemidler er til stede, og vi er godt dækket ind i øjeblikket. Vi havde nogle problemer, da det hele startede, fordi der var man ikke så godt dækket ind. Men i øjeblikket kører det jo på skinner, som man siger, vi kan få de værnemidler, vi skal bruge, og får det også fra mange steder fra, det er også fra den centrale funktion, som blev etableret i Aarhus, som så deler ud til kommunerne. Et område, hvor det desværre ikke kører helt på skinner, det er med jobs og økonomi. Ledigheden i Ishøj er
i trit med resten af landet selvfølgelig også steget her i den her tid her. I alt er der 50.000, der er blevet ledige på landsplan, og ledighedsprocenten i Ishøj er også steget siden det her sådan rigtig, siden Danmark lukker ned, fra ca. 6% til omkring 9,5%, altså 3,5%. Hvordan kan det være, tror du, at vi har oplevet så stor en stigning af ledige her i Ishøj? Der er selvfølgelig flere forklaringer på det, men det er jo fordi, man rammer lige ind i nogle områder, hvor de pågældende jobmæssigt har siddet yderligt, og de forskellige funktioner, hotel, restauranter, rejsebureauer, for nu at tage nogen, der er meget hårdt ramt og har en høj arbejdsløshed, af de, vi fik i arbejde, de mennesker, vi fik i arbejde, de har så ikke deres arbejde mere, for de lukker ned de virksomheder. Og det er derfor, det diskuterer man jo om, hvad man skal lukke op inden for de her brancher, og hvornår kan vi rejse til udlandet, og alt det der diskuteres. Men der er også en lille stigning inden for social- og sundhedsområdet, en stigning transportområdet, som også har en høj arbejdsløshed, et lille fald, så er der lidt stigning inden for bygge og anlæg. Men inden for bygge og anlæg, vil jeg sige, der gør vi jo noget selv, for vi har fremskyndet nogle investeringsopgaver. Nu er de jo ikke gået i gang endnu, men altså, det gør de jo rimelig snart, inden sommerferien. Og så vil det jo hjælpe på beskæftigelsen. Men ellers må man sige, at vores jobcenter, altså det har jo ikke fungeret i den her periode. Det har været lukket ned. Jeg ved godt, man kører noget virtuelt, og man snakker selvfølgelig i telefonen med de pågældende, men det er jo ikke det samme. Så de aktiviteter har jo været mere eller mindre været lukket ned, og skal lukke op igen. Og det er jo så et problem, at få har man så jobbene, når du står med en situation i hele Danmark, hvor der er 50.000 flere arbejdsløse på ganske kort tid. Det er aldrig sket før så meget på halvanden måned, plus en ændring på 50.000 arbejdsledige. Og vi står i en slem situation her i Ishøj med yderligere ledige, altså vi er over 300, ikke? Ledige. Det er mange i Ishøj, der pludselig kommer ekstra, som vi skal gøre noget for. Så står vi i en svær situation, hvor ingen har taget højde for det, heller ikke de hjælpepakker eller de forhandlinger, som nu føres mellem regeringen og Kommunernes Landsforening. Man har ikke taget højde for det. Man har sagt, man vil finde en løsning og hjælpe kommunerne. Vi har ikke fået flere beskæftigelsespenge, vi kan bruge på det her. Vi har det samme som hidtil, men altså arbejdsløsheden er steget fra omkring 6% op til 9,5%. Det er jo en voldsom stigning. Den er meget større end den, vi oplevede under den økonomiske krise der i 2008-2009. Det her, det er ude af proportioner, kan man godt sige. Vi har aldrig prøvet det før. Og nu siger du selv, at jobcenteret selvfølgelig har været lukket ned, for de er jo også blevet tvunget til at tage deres møder virtuelt osv. Men hvad kan kommunen ellers gøre i den her situation sådan lige nu, for at komme det her til livs, når vi så åbner helt op igen? Eller allerede nu måske? Jamen selvfølgelig arbejder man på at finde nogle nicher, hvor der er nogle job at finde. Det bliver måske helt andre områder end det, som de havde før, og det, som de er uddannet i håb om at sætte dem i beskæftigelse. I første omgang går de jo bare på dagpenge, forsikrede ledige, eller også går de på kontanthjælp. Altså, vi kan se nogle stigninger inden for de områder. Mm. Og det, der kan man sige, det hjælper ikke så meget lige her nu. Men vi skal i gang med, når nu det her kommer lidt mere på skinner igen, med at finde ud af, hvordan hjælper man så det her. Det har vi aftalt med jobcenter, som jo ligger i Vandensbæk. Og vi får det jo tilbage igen på et tidspunkt inden for et år til Ishøj med udligningsaftalen, der siger, at det forpligtende samarbejde skal høre op. Så skal vi bare finde ud af, på hvilken måde. Man kan godt lave frivillige aftaler, men ikke forpligtende samarbejde. Ikke forpligtende er jo tvangsmæssige aftaler, ikke? Og det med det snart forhenværende forpligtende samarbejde, som vi har i Vandensbæk, det er også noget, vi går ind i på et senere tidspunkt, når der er kommet lidt mere konkrete planer om. Jeg ved, at der bliver arbejdet meget fra, selvfølgelig fra jeres side, men også inden for staten, som skal tage højde for hele det her. Du var også inde på, at der skal ansættes godt et dusin mere inden for f.eks. rengøringsbranchen. Ja, det skal der. Du snakker også om byggebranchen og transport og sådan noget der. Er det noget, som man allerede nu kan gå ud og begynde at videreuddanne folk indenfor? Ja, det kan man godt, for man kan jo tage ind for de her brancher, som er et problem, også for Ishøj-ansatte. Turisme, for nu at tage nogle eksempler, hoteller og restauranter osv. Nu at
restauranterne er jo åbnet op, hvorfor dog ikke begynde at tage nogle af de kurser inden for de brancher, hvor vi måske godt kan få nogen i arbejde, når det bliver lidt mere normalt. Og det arbejder vi med i det regionale arbejdsmarkedsråd. Og at lave flere kurser, de kører jo online i dag, men der er jo selv med i det der. Og så se, om vi ikke kan få sat nogen ind på de kurser, og så forhåbentlig, når der åbnes op rent jobmæssigt, det går i gang igen, at de også kan komme ud og få nogle job. Fordi det er jo mennesker, som ikke har den store uddannelse, men som skal ind i en niche, som var kommet ind, kan man godt sige, men nu røg ud meget, meget hurtigt, da denne her krise jo startede. Der har vi som kommune en stor forpligtelse til at gå ind og hjælpe dem. Det kan vi også godt. Du nævner også lige udligningsreformen, som jo har været fremlagt her for noget tid siden, og selvfølgelig kommer til at have en stor effekt for også for Ishøj Kommune. Men den blev jo lavet, skal man sige, midt i alt det her coronating, og måske på beregninger, der førte lidt længere tilbage. Nu står vi lige pludselig i en helt anden situation, hvor vi har mange flere ledige. Er det noget, som kan komme os, der kan ændre på hele den her udligningsreform til gode for Ishøj Kommune? Nej, det ændrer ikke på udligningsreformen. Den er jo lagt fast, og vi ved, hvilket beløb vi får, de her 49 millioner hvert år, vi kan lægge til et underskud. Det løser ikke vores problem, men det løser der noget af det, kan man godt sige, at de 86 millioner, vi skulle finde for at få balance i budgettet, nu har vi så fundet de 49. Så det går den rigtige vej. Nej, altså, der er noget, der hedder en midtvejsregulering, og vi har så bedt om, at man regulerer beskæftigelsessektoren, de beskæftigelsestilskud, altså de kommuner, som er i problemer. Ishøj er klart en, som kan få et tilskud her, fordi gennemsnit, nu ved jeg ikke, hvad den gennemsnitlige arbejdsløshedsprocent, den regnes jo ud, og ligger man 3% over den, der kan vi sagtens komme med, så får man et tilskud fra staten til det, og dermed et yderligere beskæftigelsestilskud. Det er det, jeg håber, vi kan komme ind i, for ellers får vi da store problemer med os at få det til at hænge sammen rent budgetmæssigt. Netop budgetmæssigt, det er også noget af det sidste, jeg lige vi skal runde her, fordi den her øgede ledighed, det giver jo selvfølgelig også et fald i hele samfundets samlede produktion på alle områder, også det her BNP, bruttonationalprodukt, som kan falde med mellem 7-9%, så det er jo altså igen... Det er rigtig, rigtig voldsomt, det er jo ikke set siden finanskrisen, og det kan da måske blive værre end finanskrisen. Ja, det er værre, ja. I 08-09. Hvordan kan det her komme til at ramme Ishøj? Jamen, det vil jo så ramme på serviceområdet, ikke? Medmindre man får aftaler med regeringen, det er jo det, der forhandles i øjeblikket, og skal forhandles færdigt inden for 14 dage, så snart er det på, hvis det skal have en virkning fra næste år. Du forhandler en serviceramme. Vil regeringen være med til at hæve servicerammen for kommunerne inden for de her demografiområder, fordi vi har flere ældre osv.? Vi skal have det dækket ind. Skal vi selv betale det dengang, eller får vi penge fra staten? Alt det der kommer jo i spil, og så har vi beskæftigelsesområdet, hvor vi også skal være ind og have lidt bedre dækning. Og der er en regulering, det hedder midtvejsregulering, den finder jo sted i sommer, så. Og så får man, hvis man er i den heldige situation at komme med der, få nogle ekstra millioner, som vi har brug for i den her situation. Det er jo alt det, der forhandles i øjeblikket. Det er ikke, fordi man ikke tager det med, det vil jeg ikke påstå. For kravene er rejst over for regeringen, men milliarderne er jo brugt på en anden måde indtil videre, ikke? Sidst vi havde den her store fald i BNP og generelt stor ledighed, det var jo som sagt under finanskrisen for en dusin års tid siden. Nu står Ishøj Kommune og den danske økonomi også lidt bedre rustet. Vi har lidt flere penge på kistebunden. Ja. Så altså, er vi ved at få meget at male fanden på væggen, eller hvor alvorligt er det med det her stigende fald i BNP? Jamen, det er meget alvorligt. Altså, selvom vi har en god likviditet i kommunen, der er lidt over 200 millioner i likviditeten. Men hvis det fortsætter, som vi ligesom kan se i perspektivet i øjeblikket og i horisonten, så bruger vi jo de 100 millioner på at rette alt det her op. Så er der 100 tilbage, og vi skal lave et budget, som også tager på de forskellige dele. Altså, vi står i en situation, som vi ikke har prøvet før, at vi, hvis vi ikke får styr på det, så er kassen tom efter 2 år, ikke? Men jeg ved godt, at vi har nogle erhvervsgrunde, vi stadigvæk sælger, og det kommer i spil forhåbentlig, og så får vi lidt indtægter. Det har vi ikke budgetlagt, men skal jeg lige sige, det er klogt nok.
får nogle indtægter ind. Vi skulle gerne have en positiv likviditet, selvom vi står i den her situation og skal bruge næsten 100 millioner på at rette tingene op. Så det er altså ikke fordi, at Ishøj Kommune er på vej til at gå bankerot, sådan som ting ser ud? Nej, det er det ikke, og det skyldes, at vi i vores udgangspunkt har været en god likviditet. Vi har økonomisk også kunne sælge mange jorder til erhvervsgrunden. Det har hjulpet os kolossalt meget. De sidste penge på 16 millioner over i det, der laves i Ørnekærs Vinge. Det her spændende byggeri inde i et, om ikke et Danland, der er vand i, men uden vand. Det er jo fantastisk, men de betaler jo, dem der laver det firma, betaler Ishøj Kommune 16 millioner for grunden. Dem har vi ikke fået endnu, og de går også på positiv siden. Så der er lyspunkter, som hele tiden kan rette de negative ting op. Lyspunkter i en negativ tid, det er noget af det bedste, vi næsten kunne slutte med her for i dag. Det var i hvert fald også det sidste, jeg havde på mit papir, så jeg vil sige tak for den tid, borgmester Bjørstad, og så ønsker der en god arbejdsløs resten af den her onsdag den 20. maj, og så også en rigtig god Kristi Himmelfartsferie. Jamen, det siger jeg også til dig. Nyd det nu i haven, som man siger. Hvis man har en have, altså. Tak.